jeg er med til at tage beslutningerne. Og det er den fedeste følelse i verden, og det er også det, der gør, at en normal gennemsnitlig dag kan være svær at definere. Jeg hedder Louise. Jeg studerer optometri inde på KEA, og det er jeg rigtig glad for. Så her det sidste halve år, der har jeg været i praktik hos Cornelius K. i Lyngby. Cornelius K. er en butik, der lægger ekstremt meget vægt på service og det at være nærværende. At kunne tilbyde det ekstra. Vi håndvælger hvert et stel. Der ikke er sådan, at så kører vi 100 ind af det her stel, eller nu det her på mode, så det vi gør overhovedet ikke. Jeg har nomineret Cornelius K. til årets praktiksplads, på grund af, at jeg har fået så fantastiske oplevelser. Det er alt fra Paris og London. Vi har været på samtlige kurser, man overhovedet kan få. Jeg har fået lov til at få et indblik helt ind i den inderste kerne af optometristernes verden. Jeg fik lov til at være en del af teamet. Jeg var ikke en eller anden, der bare hang på, og nu skulle jeg så oplæres i de forskellige ting og have arbejdsopgaver sådan helt firkant. Overhovedet ikke. Det var hver en ting, og min egen nysgerrighed kunne jeg også bare blive ved med at fodre. Jeg følte jo, at ja, jeg trådte direkte ind i en familie. Jeg har jo virkelig lært, hvem jeg er. Og stå fast ved mig selv. Meget med, hvor er mine grænser. Virkelig sådan, hvem er jeg? Det er jo det, jeg virkelig har fået meget mere ud af.